Hvorfor tog du lang barsel? Det gjorde jeg, fordi at jeg skulle være far. Mere bare af titel. Fordi at jeg sådan set også gerne vil være en del af hans liv fra begyndelsen af. Jeg har masser af år tilbage på arbejdspladsen. Men nu skal jeg sådan omstille mig til familieliv. Og det gør jeg bedst ved at have en god lang barsel. Der er ikke særlig mange mænd, der tager særlig meget barsel. Hvorfor tror du det? Barselsting, det er så meget kvindeting. Altså det ligger lidt i kulturen, og den skal man bryde. Gøre mandebarsel til en ting. Også at de små drenge og piger, at de får deres fars selskab og nærvær fra begyndelsen af. Det kan kun være godt. Dels fordi, at så får mor også lidt tid til at pleje karrieren, og samtidig så får man mulighed for at opleve at være sammen med knægten, når han er glad og syg og sjov og skriger og leger med ting. Fedt. Hvad skal der til, tror du, for at der er flere mænd, der tager mere barsel? Først er, at vi ligesom viser, at vi kan. At der er som sådan ikke noget, som kvinder ud over amning gør bedre. Det der. Præcis. Og samtidig så er der flere, der skal have nogle rollemodeller, der kan se, at de bliver sgu nogle sejre mænd af at gå hjem, og at babyerne, de sådan set også får deres fartid lidt mere, og der er der noget kvalitet i. Der er noget, som kvinderne sjovt nok ikke rigtig kan give dem af tid. Og så lærer vi måske også lidt omkring de huslige pligter. Lidt mere, end vi gjorde før.